Hvad med dig? Hej. Vil du ikke komme med mig hjem? Jo. Hvor er min bil? Jeg ringer til politiet. Nemlig. Ja, hallo. Jeg vil chefen er jo på ferie. Beklager, men vi tager ikke imod ordre, når chefen er på ferie. Farvel. Hjælp det? Nej. Nå, der er den jo. Mav, det er min bil. Men det er en taxa.